vandt posen derovre. Ja, den synes jeg er sindssyg. Har du set den der? Ja, jeg har set. Den skal vi altså lige hurtigt se, inden vi slutter. Prøv lige at se, hvordan de har vand med. Det er simpelthen vand. Sådan, så er den bare fyldt. Det er altså meget, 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 meget smart. Den er fed. Bare Torben, så er der vand alle steder. Det er godt. Ej, den er så god. Nu skal jeg tusind tak alle sammen. Ja, tak for kom. Og vi spiser lidt videre. I næste del af aftenshowet, der får vi besøg af landsholdet, eller i hvert fald fire fra landsholdet.